fucking svært at redigere med et øje. Jeg kan ikke det her øje her, det kokser helt ud for tiden. Så i løbet af dagen bliver det bedre og bedre, når jeg går i seng, og når jeg vågner næste morgen, så er det bare helt smadret i øje her igen. Hvad fanden sker der med det, mand? Sådan er det været over en uge nu, mand. For helvede. Prøv lige at skrive noget i kommentaren, hvis jeg prøver noget lignende. Jeg kan ikke åbne det her fucking øje, hvis jeg prøver... Selv det her, det gør ondt, fordi det prøver det her. Ej, hvor det dumt, mand. Ja, seriøst, ingen idé om, hvorfor mit øje er så hakket for tiden, mand. Nu prøver jeg lige at hoppe i bad, og så... Jeg ved ikke, om det hjælper, men jeg kan seriøst... Ej, det er så dumt. Skal jeg rulle sådan der blok? Hej, jeg kan ikke se noget. Nå, men jeg vil lige hoppe i bad nu i hvert fald. Fuck, jeg prøver lige at kigge mig selv i spejlet, fordi mit øje, det... Nogle gange kan jeg åbne. Nu kan jeg da godt have det åbent, og så går der bare lige lidt, så kan jeg... Kan I overhovedet se, hvor rødt det er, mand? Det er sådan helt pink. Jeg ved ikke, om jeg lige kan se. Jeg ved ikke, om jeg overhovedet kan se, hvor fuck det er. Det er helt pink. Jeg kan godt være, at jeg lige skal tage en læge med det. Det er nok noget betændelse eller et eller andet. Men det er bare kommet og gået hele tiden. Så har jeg lige haft en halv dag, hvor det ikke har været der. Så om morgenen, så har jeg det. Det er virkelig mærkeligt. Prøv lige at skrive. Jeg ved godt, altså det er ikke fordi, jeg går til lægen lige meget hvad. Men prøv lige at skrive, hvad om jeg har haft noget her før. Og hvad hjalp på det. Altså fordi, at jeg kan først komme til lægen på mandag jo. Og så skal jeg gå med det i weekenden. Nå. Prøv lige at skrive. Og jeg kan ikke engang på mandag, mand. Der skal jeg til køb. Prøv lige at skrive, hvis der er noget, hvis I kan nogle fif, eller hvis I har haft sådan noget her lignende. Det gør virkelig ondt i mit øje, og det væsker, og det, så har det bare lukket. Jeg ved ikke, hvor fuck der virkelig ser det. Når jeg føler det hjælp på øjet, men det kan være, det bare lige er midlertidigt. Nu vil jeg lige filme en spare cap video med de der pop rocks der. Så har jeg nemlig to videoer indtil videre, som sådan er... Den ene skal lige redigeres færdigere, som er klar til at komme op her i februar. Men nu vil jeg lige komme i tøjet, og så tror jeg, jeg vil sætte op til den video. Så er det tid til drengerøv igen. Så har jeg filmet Spørg Kasper, og nu skal de til at rydde op. Det er utroligt, han rydder altid så fucking meget hver gang, mand. Der ligger snask alt muligt på jorden. Nå, så det vil jeg lige få smidt ud, og så giver jeg lige en opdatering. Og der er meget larm henne lige nu. Mit øje er blevet nogenlunde igen. Det er sådan on off. Jeg tror det, når jeg sidder og med meget lys, så er mit øje blevet lysfølsomt. Jeg tror, jeg smutter til. Jeg ved ikke, om jeg skal smutte til øjenlægen med det. Men altså, lige nu der har jeg taget og pakket alle mine ting. Jeg er blevet færdig med at redigere det video, jeg skal i dag. Og så kører min mor mig lige ind til banegården. Så tager vi toget til Nyborg. Ja. Hvor jeg lige, overnatter ved madammen der. Hun har fødselsdag her snart, så jeg har nogle gaver og sådan noget til hende. På mandag, der skal på optagelser til noget spørge Kasper. Hemmelige ting! Det skal vi her på mandag hele ugen ud. Ja, altså jeg styrer selvom jeg må sige det, fordi det er faktisk for en gang skyld noget til min egen kanal. Det ved jeg faktisk ikke, fordi der er noget. Ja, okay, jeg finder ud af det, ikke? Hvis I ikke hører noget, så er det fordi, det er hemmeligt. Men lad os holde os til nutiden. Lige nu der står min mor i gang med at skrave bilen ren, så vi kan køre til Odense Banegårdscenter. Så sætter hun mig der, og så skal jeg til Nyborg. Det var det tog, jeg skulle have været med. Super! Så går der kun en time før næste tog kommer. Nu må vi jo vente på, så går vi bare op igen. Ej, nu må vi håbe, at fandme McDonald's er åben eller sådan noget, fordi der ligner alt andet har lukket herinde. Jeg skal bare have et sted at sidde, indtil det kommer en time, mand, før på toget kommer. Ej, nu der prøver det herinde. Ja, det gik der også ikke særlig lang tid med. Der er stadig 3 kvarter tilbage til toget kommer. Så vil jeg gå op og købe en Monster. Og så vil jeg sætte mig ude på ude at vente. Det kan jeg tro, at det er godt med noget frisk luft til det øje her. Til det garner til. Fuck, øjet. Jeg ved ikke, om jeg har fortalt historien om Monster og mit forbrug. Mig og Monsters forhold. Energidrikken. Det er ikke mere, ja, hvad hedder det? Det startede som en joke, og nu er jeg blevet afhængig af det. Det er basic sådan der. Nu når jeg alligevel har over en halv time, der bare skal gå med et eller andet, så tænker jeg, at vi kunne trække vinderen af den her sovsetingens jo. Jeg har fulgt det sovs, jeg lige havde tilbage.
chirenzi-sauce, men den lavede jeg jo, at jeg ville trække en vinder i dag. Og det har jeg ikke lige fået gjort på grund af mit øje, det har kokset mig op hele dagen. Så nu tænker jeg lige at gå ind og kigge i kommentarerne. Så kører jeg op, ned. Okay, jeg gør det, mens jeg ser på. Så røg den ud. Jeg har selvfølgelig en, den jeg lige viste, at min egen. Så har jeg en mere faktisk ned i tasken her. Der er 600 kommentarer. Så tænker jeg bare, at jeg kører bare lidt ned og lidt op, uden at kigge. Og så siger jeg bare, Elle, Belle, mig fortælle, sovs er godt for, det ved jeg ikke, chilisauce. Stop, så er den der kommentar. Jeg elsker sovs, elsker dine videoer, du er en stor inspiration for mig. Markus, og det er jo meget heldigt, han hedder hele sit navn, så han bliver nem nok at finde. Nå, men jeg tænker bare, at fastgjort, så kan jeg huske det dig. Så tillykke Markus, du har vundet en sovseholder. Den sender jeg til dig lige snart, jeg har fået din adresse og sådan noget. Nu må man skulle sælge flere sådan giveaways. Okay. Toget kommer om en halv time. Jeg vil sidde og nyde min monster, der står herovre. Nej. Står lige og hygger mig og sætter YouTube på mobilen og drikker noget cool cola og noget cool, noget monster. Og så, hvad hedder det, kigger jeg bare lige op. Jeg får bare den der. Jeg bare se mig selv udefra, bare den der. Ej. Så kan jeg allerede se, om hun går med igen. Jeg kan ikke se en skid herfra, men det gule tal, det betyder, at toget er forsinket. Den satte i dag forsinket 7 minutter, nu er den lige hoppet ned på 6 minutter. Det skal bare ikke være forsinket, mand. Der er stadig en halv time til, den skal komme. De kan ikke allerede sige, den skal være forsinket, mand. Jeg kom lige i tanke om, at jeg lavede sådan nogle klip her til morges. Slap dog af. Nogle klip her til morges, hvor sådan nogle intro, nogle, hvor jeg plejer at lave. Sådan noget bare lige med solen, der står op. Eller ikke solen, der står op. Bare, I ved, de der plejer at være, hvor introen så kommer på. Og dem har jeg fucking glemt. Altså, da jeg tømte min computer for at redigere vloggen. Tømt kameraet for at redigere vloggen. Der er de klip, de røg med over der. Så de er ikke på kameraet nu. Og jeg kommer ikke lige frem hjem i dag. Så jeg havde sådan en klip, hvor jeg fik den der pakke. Jeg tror også, jeg pakkede. Jeg ved ikke, hvilken klip jeg har. Det er dumt, det der. Kan jeg vide, hvor mange klip der jeg har smidt væk? Det kan jeg ikke rigtig se, før jeg kommer og skal redigere den. Det bliver i hvert fald en rimelig smadret vlog, det her. Nu er jeg i hvert fald kommet til Nyborg, som I kunne se. Jeg må bare klippe de klip, eller jeg må bare klippe det, jeg har på kameraet. Så I må undskylde, hvis starten den på ingen måde giver mening og sådan noget, så er det fordi, jeg har været en idiot, og de ligger derhjemme alle klippene. Men jeg tror kun lige, det er de første par klip. Jeg er det mindste husket mit kamera. Jeg er det mindste ikke smidt væk. Hallo? Luk mig ind, mand. Nå, men jeg vil hoppe til køjs nu. Klokken den er også snart 2, eller hvis den ikke er. Jo, den er 5 minutter over 2, så jeg vil gå i seng nu. Mit øje, det har det fint nok indtil videre. Siden jeg sidst har filmet, eller vlogget, der har den fået cirka 3-4 spasudflip, hvor det bare begyndte at løbe i vand, og jeg ikke kunne se ud af nogen af dem. Så det er sådan, det her øje kan jeg slet ikke åbne, og så bliver det her øje, det kokser sådan lidt ud og tænker, hvad laver du det øje der, hvorfor gider du ikke at åbne, og så gider de begge to ikke at åbne, så det er rimelig irriterende. Nu jeg håber, at det snart er over, så jeg kan begynde at se nogenlunde igen. Det går meget rart nu, når jeg skal filme i næste uge, og ikke gå rundt og ikke kan se ud af øjnene. Nå, men tak fordi, så med, vi ses i morgen. Ja, jeg ved som sagt ikke, hvor meget jeg kommer til at slette fra de første klip her til morges. Jeg håber ikke, det har været særlig meget, men eller slet, det ligger derhjemme, men jeg kan ikke rigtig komme hjem endnu. Vi ses, tak fordi I så med. Hej hej.